nu vil jeg vise jer, hvordan I kan lave et lille forsøg derhjemme. Den kasse minibombe. I skal bruge et beholder med låg, skal være forholdsvis lufttæt, med vand, behøver ikke være særlig meget, og bagepulver. Det I gør, det er, I tager bagepulveren, så fylder I en lille smule op. Det behøver ikke være mere end sådan her. Så med lige om lidt, så viser jeg, hvordan I gør resten af forsøget. Og nu vil jeg vise forsøget. Tryk godt på med låget. Så en lille smule væk. Venter. Skal vente.